Jamen, vælg spioner. Vælg den skole. Nu. Lad os så føre den skole. Ja, lad os gøre det. Hallo, du skal da ikke tage vores bånd, men du gerne være med, hvis du gerne vil. Her på Nåby er der plads til alle. Hey, hvad laver du? Her på Nåby respekterer alle. Også dem, der er lidt anderledes. Hey, så er du godt behandlet dine medlever ordentligt, ligesom de behandler dig ordentligt. Her på Nåby. Hey, skal du godt lade være med at slukke deres computer? Hvis du bruger computeren noget rigtigt, skal du bare spørge. Så giver det dig med glæde. Her på Nåby. De to hjælper bare sammen, at faktisk ting var sgu. Her på Nåby.